nu vil vi vise 3 biler, som vi vil tune. De ser ikke så seje ud igen, når det er inde, og de er heller ikke så dyre, nogle af dem. Så hvis jeg er lidt nybegynder i GTA, og I skal bruge nogle seje biler, nogle billige biler, det ser, man tror ikke, den er så sej, men når man tuner den, så er den altså meget fed. Så vil du lige vise det? Du vil vise det. Du er her også. Okay. Så vil jeg vise det, hvis det var bedre. Los Angeles Customs. Det er godt. Vi gider ikke til det armor. Jo. Det er udstillling, tror jeg, det mangler, du skulle. Må komme til at gå det. Ja, det gjorde det. Der er mange seje. Men jeg vil at den her, den kan jeg bedst lide. De er sådan ret seje begge to, men jeg er bedst til den her. Så flyt op. Nej, 2 op der. Der. Så udsigt tror jeg. Jeg troede faktisk, at man kunne få den på siden til den her. Ja, det tror jeg også, den kunne. Og roll cage er der også. Det ser sådan. Spoiler. Ikke min stil, når det er sådan en gammeldags bil. Så burde der ikke rigtig være det så på. Jeg troede, der kunne sættes meget mere på den. Og vinduerne. Jeg skal selvfølgelig også have den. Der bliver wheel bare. Det er sådan noget. Det er kun hvis man kører race, man bruger det ude i sådan. Ja, det sidder om bagved. Ja. Nu lige prøve at vise, hvad det er. Det ser ikke så sejt ud. Ja. Men ja. Jeg ved ikke. Sort, det er sådan fedt nok. Der er mange, der bruger sort til amerikanerbiler og rød. Og gul. Mm. Ej, jeg tager den bare. Originale. Golden her. Ej. Nå. Men sådan her ser den ud. Den er nødvendigvis ret sej. Synes jeg i hvert fald. Jeg kan godt lide den. Mm. Den kan faktisk godt, den kan komme ret stærkt, når det er, at den har alle tingene, jeg har haft den. Men jeg købte ikke lige alle tingene. Så skal vi op og hente næste bil, som vi skal prøve. Det er en Bugatti. Det er det til alle nybegyndere. Ja, alle nybegyndere. Så skal jeg lige se, hvordan man tuner en Bugatti. Den er dejligt billig og sådan noget. Aha. Ej, de næste biler, de er måske lidt mere useriøse, end de får hjælp nybegyndere. De er lidt mere... De er lidt dyrere, men også lidt mere useriøse. Jeg ved ikke lige, det er nok ikke lige de biler, som nybegyndere vil vælge. Hvis man skal have fede biler. Eller hvis bare man har mange penge og skal have noget at bruge dem på, så er de her nogle ret gode ting. Bare man har mange penge, og man har noget, man vil bruge sine penge. Hvis man har alt for mange, så er man lige lyst til. Så starter vi. Eller så er den her tur. Jeg synes, det er genialt, at de havde sådan en bil her. Ja. Hvad? Mhm. Så mange bare lige sådan Fiat 500 eller sådan noget. Det er det også. Nej. Det er en ny model. Jeg tror, det er... Fiat. Eller så er det sådan en 1 mini. milliard. Eller så er det sådan en smart. En smart. Mm. Kan du godt dem? Ja, det er smart. Ja.
Jeg tror, den er fucking god til at lave tricks med flyhop og sådan noget, der kan lave alt musik. Så er nok pænt hurtigt. Ja, man er så lille, det er det, der gør det, tror jeg. Hvis den er stor, så man ikke være så hurtig. Den vejer nok heller ikke lige så meget. Fuck. Jeg ved, den kan få, Den er fucking lille. den kan få nogle store hængsbøjler. Nu skal du lige tige stille, eller? Så. Det der, det er sejt. Graffiti. Graffiti til Bombers. Hov. Du mangler noget. Og nu. Tingo var stille. Jeg skal have de der kæmpe. De her, den der. Den skal søge. Den der, de så. Måske den der. Nej. Tag den der. Det skal være sådan en racerbil. Hvad fuck? No. Nå, det er det der. Vi skal også lige med. Skin. Så den der. Det hører jo også lægge med til det der. Det er bare nogen. Det der, det ser bare sejt ud. Prøv lige at se spoilerne igen. Vi skal have den der. Den fandme syg, den er. Altså bare hovedet. Det er sådan der helt nede ved jorden. Ej, det skal være sådan en høj væltepeter. Det skal være en bæltepeter. Ja. Der skal bare være sådan nogle syge nogen. Vi skal have... Og så det tætteste bilen er, så skulle være sådan en pink eller sådan noget. Passer det sammen med alt det der lort der? Ja, Okay. det gør det. Nå ja, det gør det faktisk. Eller også i hvide. Det er gul. Lige prøv at kigge. Vi tager hvid, og så tager vi pink, og så tager vi blue. Ja, Det er bare sådan lidt i gang af bil. lige godt op. Respray. Ej, jeg skal lige prøve at se den i hvid. Jeg tror faktisk, den var så i hvid. Prøv at tage den i pink. Hot pink. Jeg har ikke hot pink. Har du ikke? Har den der? Ha. Fuck hvor sejt. Og så prøv at se gul. Den der også. Den var jeg også. Det er en rigtig pige-bil. Du bestemmer. Jeg skal have den i den der. Der er lige nede med pink. Den der. Ja. Det er nok siden, den er virkelig en pige-karakter. Skal det være sådan gul eller sådan noget? Det skal være sort. Tror jeg. Prøv at tage den i gul og kigge. Det er så sejt ud. Den er gul. Eller pink. Bare det der pink der. Det der. Det er bare totalt pigebil, det der. Der er jo kun mega gul. Der. Prøv en ned. Der var også. Ja, nu ser den helt komplet ud. Nu mangler jeg bare lige det der. Ej, ja. Fuck, hvor nice. Så skal vi lige prøve. Nu begynder pigerne sikkert at skrige. Kæft, den er fed.
Til min pige-karakter, der skal jeg sgu være sådan en pige. Ja, har du sådan en? En pige-karakter? Ja. Ja. Det var bare ikke så meget på den. Det der med Janne. Ja, det er Gustavs bil, det her. Ja. Jeg tror, kæft, han går nok flippe ud, hvis han så den her bil her. Ja. Oh my god, Grind. Stunt. Jump. Completed. Ja, jeg synes ikke, det var særlig complete. Den er også lille, så du kan parkere overalt næsten. Ja, men jeg kom igennem de små huller. Hvis I får over det. Ja. Til dem, der har et stort hul, og til dem, der har et små hul. Så kan vi lige holde her, for eksempel. Så kan den komme igennem begge huller. Den er nærmest lige så stor som halvdelen af min bil. Prøv at se. Den anden bil er nærmest dobbelt så stor. Ja. En eller anden Cadillac eller en der, hold kæft. Men det er bare så sjovt, at det er sådan en halvdelen bil. Prøv at se. Det er jo vanvittigt. Prøv at se. 2 af dem, så er det nogenlunde været lige lang. Sådan. Nå, vi mangler lige den sidste bil nu. Det er den sjove af dem. Lol. Se, så er god parkering der. Den kan også over, den er hurtigere end Bugatti nok på der. Jeg tror, den er ret hurtig, så tuner den helt. Bare allerede nu er den pænt hurtig. Oh my god.